Jeg sætter lige mikrofonen op i mandshøjde. Og det er rigtigt, jeg har faktisk glædet mig rigtig meget til at komme tilbage til Munkebo. Jeg har gode minder fra dengang for 1½ år siden, hvor jeg var her med min trio, Halvdanskerne. Og jeg er rigtig glad for at have fået lov til at komme her som solist, så jeg kan præsentere jer for mit nye soloshow, som hedder Déjà Vu. Og hvad det der med déjà vu, det nærmere går ud på, det skal jeg forklare jer sådan lidt hen ad vejen. Fordi nu tænker jeg bare, at vi skal... Skal vi ikke bare se at komme i gang? Lanceret af et orkester, som hed Creedence Clearwater Revival. Og den her sang, det er jo en fantastisk sang, den vil jeg i mange år gerne lave en dansk version af. Og da jeg først fik knækket omkvædet, så gik det egentlig rimelig nemt. Første vers var ikke så svært at oversætte til dansk, der synger Creedence Clearwater Revival Got a good job in the city. Det var ikke så svært at lave en dansk tekst til det, det blev til følgende. They got a for job midt i city, men det er så svært at parkere sin bil. Derfor har Marie købt sig et par skøjter, møder nu på jobbet i den friske stil. Små hjul der drejer, rulle Maries vejer, når hun ruller, ruller, ruller ned ad gaden. Det kan I også godt synge med på. Det var straks lidt vanskeligere, fordi der synger Creedence Clearwater Revival noget så underligt som Cleaned a lot of plates in Memphis. Det var altså ret svært at oversætte til dansk. Jeg tænkte længe over det, og så blev Cleaned a lot of plates in Memphis til følgende. Kenneth gør sin pligt hos hjemmeis, selvom det jo egentlig er et ringe job. Men når han er fri, så er han skøjte jæger, jæger efter suset fra en kvindekrop. Små hjul der drejer, rulle Maries vejer, når hun ruller. Ja, jeg kan så ruller, ruller ned ad gaden. Thank you.
Tusind tak. En efterfølger her til Proud Mary, en sang, som Creedence Clearwater Revival lancerede i 1970'erne. Og altså, jeg har sådan en særlig forkærlighed for 70'erne. Jeg tror, det er, fordi jeg er selv født i 68 og er vokset op igennem 70'erne. Og dengang, der var nogle sange, som alle kunne huske, og hvor alle kendte de samme sange. Og nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der er her i eftermiddag, som kan huske 1970'erne. Jamen, det ved jeg jo ikke, jo. Altså. Jeg ved ikke, hvor gamle I er. Altså. Det ved jeg ikke noget. Og altså, for det første, så kan jeg næsten ikke se jer på grund af de her spots. Og det er jo en udfordring faktisk. Nu rejser jeg en del rundt i landet. Og det er svært, når man kommer rundt som entertainer, så kommer man ud til et nyt publikum. Nu kendte jeg jer lidt i forvejen, men jeg kender jer jo ikke så godt, og jeg ved jo ikke, hvor gamle I er. Men der har jeg faktisk, jeg har godt nok en fornemmelse af det, fordi jeg har et lille trick, jeg altid bruger, når jeg kommer ud til et nyt publikum. Jeg gør det, at under den første sang, så scanner jeg lige hen over hårtoppene. Og så tjekker jeg lige gråtonerne. Og så kan man få sådan en meget god fornemmelse af, hvor gamle folk er. Men så er der altid det problem, der sidder altid en herre, som regel på en af de forreste rækker, hvor der ikke rigtig er så mange gråtoner tilbage at tjekke. Og ja, der kan se, at der er flere, der falder under den kategori. Og der har jeg faktisk et andet lille trick, jeg bruger. Der gør jeg det i stedet for, at jeg tæller lige overringene. Og så kan man jo få en meget god fornemmelse. Og jeg har da en fornemmelse af, at de fleste af jer burde kunne huske 1970'erne. Er det ikke rigtigt forstået? Okay. Jamen, det er godt, fordi det er næsten en forudsætning for at få noget ud af de her sange. Og måske har jeg allerede i den første sang her fået en lille fornemmelse af, hvad det her med déjà vu, det går ud på. Altså, det er det her med at tage gode, gamle, kendte sange og lave nye tekster på dansk. Og de næste par sange, I skal høre, er simpelthen et eksempel på, og er også et forsøg på at forklare, hvad det egentlig går ud på. Jeg har taget fat i to af Frank Sinatras allermest kendte sange. Det er den ene, det er den sang, der hedder My Way, som jo er den store sang om enspænderen, den amerikanske enspænder, som kan klare sig selv. Og den anden, det er New York, New York, sangen om storbyen. Og de to sange har jeg lavet de her déjà vu'er, eller efterfølgere til. Og jeg har lavet et lille Frank Sinatra-potpourri ud af dem. Og her skal I høre, hvad My Way og New York, New York kan gå hen og blive til sådan på dansk. Så er den her igen, historien om, hvordan vi begyndte, hvordan vi kom herhen, hvor alting er, sådan som vi drømte. Et liv, så fuldt af liv, et hus, en bil, to børn, du og jeg. Det her er mere end det. Det her er vores vej. God dag har vi masser af, men ikke flere, end vi fortjener. Vi tager, hvad vi skal tage, af både medgang og migræner. Så tæt og dog langt fra, for stadigvæk går vi rundt hver for sig. Ja, ja, det er sådan det er, og det er vores vej. For hvad er et par? Hvad skal vi nå, hvis ikke hinanden? Hvad har vi så? Og vi behøver ingen ord for at fortælle,
besked om kærlighed, for det er vores vej. Ba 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 mine sikkerhedssko hænger fast i mudder og ler. For jeg kan lide at være i min udørk, udørk. Jeg går i seng i min lille landsby som første mand. For jeg vil op og i gang, så tidligt jeg kan. Den der store by blues er ikke meget værd. Jeg ender mine dage her udørk, udørk. Jeg er hvor jeg vil være, og det er lige her. Det er op til mig udørk. Tusind tak. Så er I vist ved at være med på, hvad en efterfølger eller et déjà vu af en gammel sang, det går ud på. Og nu synes jeg efterhånden, vi kender hinanden sådan lidt. Er det ikke rigtigt? Jeg føler mig meget hjemme her i Munkebo. Og hvad hedder det? Jeg kunne bare godt tænke mig lige at vide lidt mere om jer. Fordi nu har jeg jo tjekket gråtonerne og talt overrækkende og... Jeg kan bare godt lide, når jeg står over for sådan et nyt publikum, så lige at vide lidt mere om, hvem det er, jeg har med at gøre. Og for eksempel kunne jeg godt tænke mig lige at høre, hvor mange af jer, der er her i eftermiddag, som er i det, man kan betegne som et fast parforhold. Kan jeg lige markere en gang? Jeg synes, det går meget langsomt hernede bagved. Det er så også, det er okay, når man er i oasen og sådan noget. Jamen, du skal ikke være flov over det. Det er helt okay, når man er hernede i oasen, og så må man gerne lige tjekke rundt og se, om der er noget mere spændende. Og så kan man altid, hvis han begynder at se lidt bredt på en, så kan man altid stemme taktisk, sådan som du gjorde der, ikke? Ja. Og der er en hel del faste parforhold. Er der nogen singler til stede? Singler? Ja, der sidder en enkelt her. Hvor længe har du været single? To år. Jamen, så er du lige sådan på gang. Jeg ved ikke, om du kan huske 80'erne. Kan du det? Ja. Jamen, fordi ellers giver det nemlig ikke nogen mening, det jeg siger nu. Og det er simpelthen fordi, i 80'erne, så havde man et udtryk for det, som du er på vej til at blive. Det var det, man dengang i 80'erne kaldte for maxi-single. Ja. Men det skal heller ikke gå ud over singlerne. Der var jo i virkeligheden ret mange i faste parforhold. Jeg kunne også godt tænke mig lige at høre, om der er nogen af jer, der er i faste parforhold, som er i det, man betegner som et urimeligt langvarigt parforhold. Ja, så er der ikke rigtig noget, der tør. Ja. Nej. Okay, jeg tror lige, jeg skal lige forklare, hvad det går ud på, fordi jeg har oplevet, at her skal man passe lidt på nogle gange, hvis man ikke får forklaret det ordentligt, så kan der godt opstå skænderier og uro nede iblandt ægtefællerne. Og det skal lige forklare, hvad jeg mener med det her med. Nej, jeg skal lige prøve at forklare det. Det er simpelthen fordi, at man er begyndt at opdele parforhold i tre forskellige længder. Altså, man har de nye parforhold, så har man de almindelige parforhold, og så har man som nævnt de urimeligt langvarige parforhold. Og det er også det, man forkorter med bogstaverne MMA. Altså for de nye parforhold, der står MMA for morgen, middag og aften. For de almindelige parforhold, der står MMA for marts, maj og august.
Og for de urimeligt langvarige parforhold, der står MMA for måske Mortens aften. Så kan man så selv lige regne efter på fingrene og vurdere, hvor man er henne på skalaen. Og jeg vil da sige, altså jeg er selv i et, synes jeg, rimeligt, urimeligt langvarigt parforhold. Det er jeg. Jeg har sølvbryllup til næste år. Og bare lige et lille råd, altså jeg har bemærket, hvis bare man slapper lidt af, så kan det hurtigt gå hen og blive Mortens aften. Så. Men jeg har en sang her til jer, som faktisk hen ad vejen er kommet til at handle om sådan et urimeligt langvarigt parforhold. Side grew dim, I had to stop for the night. There she stood in the doorway, I heard the missionary bell. And I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor, I thought I heard them say, come on, welcome to the altar, California. Such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. It's such a nice surprise. Bring your alibis. Ja, det er jo så Hotel California af det amerikanske band Eagles. Og det er jo en fantastisk sang, som jeg også i mange år havde en drøm om at lave en dansk version af. Men det var ikke helt enkelt, fordi i virkeligheden er det svært bare at forstå, hvad de... Selvom man godt kan engelsk, kan det være svært at forstå, hvad teksten går ud på. Man skal fortolke en hel del på den her meget kryptiske tekst, før man finder ud af, at det rent faktisk er en sang, som handler om stofmisbrug i den californiske ørken. Og da jeg skulle lave en dansk version af den her sang, så havde jeg en fornemmelse af, at en sang om stofmisbrug i den californiske ørken, det er ikke sikkert, det ville være en kæmpe succes i Munkebo. Så derfor har jeg gjort det, at jeg har flyttet sangen fra Californien til en provinsby i Danmark. Nu ved jeg ikke, om man kan kalde Munkebo en provinsby, kan man det? Vi havde faktisk en diskussion her, inden vi gik i gang omkring... Jeg kom til at spørge, om man kunne sige, at Munkebo var sådan en forstad til Kerteminde. Nej, det var helt forkert, og vi blev faktisk også enige om, at det var en misforståelse. Det er Kerteminde, der er en forstad til Munkebo. Ja. Men her skal I høre den danske version af Hotel California. Ja, jeg skrev den faktisk. Sjovt nok fik jeg ideen til den her danske version, da jeg var i Californien på familieferie. Jeg sad i et motorhome på Highway 1, og så fik jeg ideen til, hvordan jeg kunne lave en dansk version af Hotel California. Og det kan godt være, at teksten er kommet til at afspejle, hvordan jeg havde det på det tidspunkt, da jeg sad og skrev den her sang. Her kommer i hvert fald den danske version, der hedder En tur til Californien. En provinsby i Danmark med 4 grader og regn. En kold duft af november glider op ad villavejen. Jeg sidder inde i stuen med konen og vores dreng. På fladskærmen står alting mega skarpt, og nu skal vi snart i seng. Hun ligger altid til højre, og vækkeuret er sat. Jeg tænker på, som jeg som regel gør, om jeg får noget på den dumme i nat. Men pludselig tænder hun lyset, står op, tager alt tøjet på, og siger, mens hun tager en kuffert frem
og peger ud i det grå. Nu tager jeg en tur til Californien. Det er et dejligt sted, ja, det er et dejligt sted, I må godt tage med. Nu er det tid til en tur til Californien. Hvis I bliver her, vil jeg savne jer. Og jeg, der altid har drømt om at få en Mercedes ligesom Benz, og spinket og sparet og lagt lånene om, men stadig nøjes med en rusten mini-trans. Tænk på, hvad sådan en tur koster. Kold vintersved. Og det bliver endnu værre, hvis både mig og knægten skal med. Så jeg siger til konen, jeg troede, du var tilfreds. Men hun siger, at jeg vil bare se noget andet end det, som jeg kan se fra det, du kalder 69. Jeg flipper ud, og jeg skriger, ah, må jeg så være fri? Vækkede du mig klokken kvart over lort, bare for at sige, nu tager jeg en tur til Californien. Det er et dejligt sted, ja, det er et dejligt sted, I må godt tage med og synge med. Nu er det tid til en tur til Californien. Hvis I bliver her, vil jeg savne jer. Det nye spejl fra IKEA, et glimt af hendes smukke krop, og hun siger, vi er fanget her i vores liv, hvis vi ikke tør bryde op. I vores samtalekøkken bliver alting sat på plads. Jeg prøver på at være skarp som stål, men jeg er skrøbelig ligesom glas. Kan næsten ikke tro det. Nu smækker døren i. Hun har fået sig en afbudsbillet til en flyver, der går klokken 10. Jeg kigger ud af mit vindue, mens hun går ind i taxaen. Jeg nåede ikke at spørge, om hun kommer hjem igen. Men nu tager jeg en tur til Californien. Her er du taget. Det er et dejligt sted, det er et dejligt sted, I må godt tage med. Nu er det tid til en tur til Californien. Hvis I bliver her, vil jeg savne tak, og tak for hjælpen. Det var den danske version af Hotel California, og nu skal vi skal ikke helt forlade 70'erne, vi skal have fat i en sangskriver, en amerikansk sangskriver, som faktisk er kendt for, at han havde store hits, både i 70'erne og i 80'erne og i 90'erne. Og det er der ikke ret mange, der har haft. Det er Billy Joel, vi skal have fat i. Er der nogen, der kender Billy Joel? Han var en meget stor sangskriver, og jeg var meget vild med Billy Joel, da jeg var yngre. Jeg kan huske, at jeg opdagede ham, da han havde det her store hit, som hed Just the Way You Are. Den kender I garanteret alle sammen. Det er en fantastisk sang, og dengang der var han meget sådan i Vi Unge og musikblade og sådan noget. Og udover at han var kendt for at være en meget stor sangskriver, som havde en masse hits, så var han også kendt for, at han var utrolig god til det der med damer. Altså Billy Joel, han havde en længere række af kærester, som alle sammen var sådan nogle topmodeller. Og jeg kan huske, dengang han havde det her hit med Just the Way You Are, der var han kæreste med en kvinde, som hed Christie Brinkley. Og hun var kendt for, at hun var verdens smukkeste fotomodel. Og jeg kan huske, at jeg tænkte dengang, jeg ved ikke, om I kan huske, hvordan Billy Joel så ud. Han var sådan en lille halvfed, halvskaldet pianist. Ja, pianist. Han var ikke engang guitarist, han var pianist. Ja. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, jamen altså, hvis man ser sådan ud,
og er kæreste med verdens smukkeste fotomodel, så er det på en måde lidt for nemt at skrive en sang, der hedder I love you just the way you are. Så da jeg skulle lave en dansk version af den her sang, besluttede jeg mig for, at jeg ville gøre det lidt mere udfordrende at elske den her kvinde, præcis sådan som hun er. Men inden I skal høre den danske tekst til Just the Way You Are, så tager vi lige et par andre Billy Joel-sange, fordi der er det fantastiske ved Billy Joels sange, at mange af dem de har sådan nogle åh-åh-stykker, som er rigtig gode at synge med på. Så hver gang der kommer noget med åh-åh, så skal I bare synge. Er I med på det? Vi starter med den her tandbøjle og Billy Joels, eller den danske version af Billy Joels gennembrudshit. En sang, som på amerikansk hedder Piano Man. Og så kan I måske gætte, hvad den er blevet til på dansk. Klokken er 20, det er torsdag. Caféen er stadig lidt tom. Der sidder en ung mand lige foran mig og savner en cola med rom. Jeg siger til at synge med på en melodi. Jeg tror du har hørt den en gang. Den er bedre end tørst, og du glemmer den først, når det bliver din sidste sang. La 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 la. Syng nu med mig, jeg er en guitarmand. Syng nu med mig i dag. Når vi prøver, hvad stemmerne kan. Nu vil hun bo hos en forstadsfyr og passe dele børn og forstadsdyr. For hun er træt af larm fra ungeren, så hun har fundet sig et ungersven og et nyt hjem. Ever
tabt i din blomkålsnisse og dine blege tynde lår. Og jeg tror aldrig, at jeg kunne elske en kvinde uden hente hår. De røde øjne, de gule tænder, de fylder mig med vildt begær. Din byld på tungen, dit hår på ryggen. Jo, jeg vil have dig, som du er. Fortæl mig, at du altid vil forblive en taber med en bundløs gæld. Tag nu og tro på det, jeg har at sige. Jeg ved, jeg får dig for mig selv. Du vækker altid de trætte lyster. Du har en spændende figur. Og skidt med det med de nye bryster. Han var vist lidt for billig, den kirurg. Det er dig, jeg elsker, i mod og modgang. Og jeg vil altid blive her. For du er den eneste, som vil have mig. Så jeg må tage dig, som du er. Tak, og tak for hjælpen. Det er utrolig hyggeligt at være her igen. Nu er jeg jo blevet introduceret for mine déjà vu'er og mine fortællinger til kendte sange. Og som vi så har snakket om her tidligere på dagen, så er det jo utroligt fascinerende og sjovt at arbejde med det her med at tage kendte sange og se, om man kan skabe nye sange, som giver en eller anden form for mening ud fra det der fantastiske materiale, der er i de gamle sange. Men det kan også godt være et ret frustrerende arbejde, fordi det er ikke altid, det lykkes. Altså nogle gange, så får man en eller anden idé til en sjov efterfølger til en kendt sang, og så kan man bare ikke få puslespillet til at passe. Altså det kan gå galt mange steder i processen. Det kan være, at man slet ikke kan få historien til at hænge sammen, og det kan også være, at det måske går hen og bliver lidt for plat, eller sjovfuldt, eller underligt på den ene eller den anden måde. Og det frustrerede mig i mange år, fordi det var sådan, at for hver gang jeg fik lavet en færdig sang, jamen så var der mindst to idéer, som jeg ligesom måtte skippe og lade blive liggende. Men da jeg skulle lave mit nye show her, Déjà Vu, så tænkte jeg, at det kan da være, at jeg kan bruge nogle af de der gamle efterladenskaber til noget fornuftigt. Så nu har jeg lavet et
potpourri over, hvad skal man sige, ufuldendte déjà vu'er. Og ja, jeg kan godt se, I ser lidt bekymret ud, det kan jeg egentlig godt forstå. Fordi hvis I lytter til det her, så bliver det altså lidt på eget ansvar, fordi det er som sagt alle de sange, som ikke rigtig, som ikke rigtig kunne få til at hænge sammen i sidste instans. Men det kan også være noget meget sjovt ved, og det er den første sang, som I skal høre, og det er jo den sidste sang, jeg skal spille for jer inden pausen. Eller, det er faktisk et potpourri, jeg har lavet, fordi der var jo som sagt så mange sange, så jeg har sat dem sammen til et potpourri. Og jeg tænkte, nu snakker jeg jo i starten lidt om det her med 70'erne, og vi kunne måske lige så godt slutte sættet af med at mindes 70'erne, og så kan vi jo i stedet for kalde det for et potpourri, så kunne vi bare tænke tilbage til den tid, og så kalde det for et potpourri, ikke? Og den første sang her, den er faktisk ikke fra 70'erne, men den er et meget godt eksempel på, hvordan det kan gå galt. Det er en idé helt tilbage fra slutningen af 90'erne, hvor jeg sad sammen med en af mine gode venner. Og vi fik, på det tidspunkt var der et stort hit, som hed You're in the Army Now. Kan I huske den? Ja. Jeg tror nok, det var et hollandsk band, der lavede den først, og så dem, der hed Status Quo, de lavede så en kopiversion, som også blev et kæmpe hit. Så det var en meget kendt sang. Og vi fik en sjov idé til, hvordan man kunne lave en dansk version af You're in the Army Now, og vi skreg og grin hele aftenen, men der blev aldrig nogen færdig sang ud af det, og det har adet mig lige siden, så den har jeg taget med som den første af de her sange i mit lille potpourri. Og ja, her skal I så høre, hvordan den her krigssang, altså om krigen i Vietnam, tror jeg den handler om, hvad det her You're in the Army Now, det kan blive til på dansk, og så tager vi den bare derfra. Og vælter om i mudder og sand, jord ind i armen af. Åh, jord ind i armen af. Jord ind i armen af. Åh, jord ind i armen af. Til nedlagt tankstation, kommer nogen, ringer jeg på min telefon, handler I med kager, men OK tanken svarer ikke, det går i kage det med at finde en butik, så jeg må ringe til Lolas Erotik, handler I med kager. Jeg er så vild med gåsebryst. Sig mig nu, hvor jeg kan købe dem. Alle mennesker, selv en svensker, spiser kager. Og man køber dem som regel hos en bager. Magasin. Jeg fik bestilt dem og fik dem på, og de var blå. De var blå, og de var rå, og de var små. Alle mine venner vil låne alt mit tøj, fordi jeg har en helt fantastisk smag. Løgnen bliver til sandhed, og sandhed bliver til løgn. De håber nok en dag, jeg tager det hele af. De billige jeans er ikke til låns. De er de eneste, jeg har at tage på. Så de jeans er ikke til låns. De spillede på Skansen oppe ved Skagen. Der var de kendt som Leo og Susi. En masse mennesker tog op til Skagen blot for at se på Leo og Susi. Og Susi var glad og mund. Livs frisyrer var helt du vil
uhåndskriveligt. Og de har lært sig de fire akkorder. Det kræver at spille Smoke on the Water. Så ring blot til 3x12, så kommer dit rengøringshold. Hvor der lort, giv nu besked, sig os bare hvor. Hvor der lort, i din entré eller i dit hår. Hvor der lort, hvad skal vi vaske, hvad skal du have gjort? Nu er en besked, hvor der lort. Wow, hvor der lort. Giv os nu en besked, hvor der lort. Syng med! Wow, hvor der lort. Giv os nu en besked, hvor der lort. Sidste gang! Wow, hvor der lort. Giv os nu en besked, hvor der lort.